Okay, vi er nu på slutten av et veldig vellykket besøk fra NATO-rådet og generalsekretæren til Nord-Norge. Det har vært viktig for Norge å legge til rette for dette besøket. Vi setter veldig stor pris på at rådet og generalsekretæren og vicegeneralsekretæren i NATO har kommet, og vi har hatt svært gode briefer og samtaler om situasjonen i Arktis, de muligheter og utfordringer som åpner seg. Det gjør vi ikke fordi vi mener at dette er en region som nå er i ferd med å gå inn en dramatisk retning og som krever et økt militært nærvær eller noe slikt, men rett og slett fordi vi mener at det er viktig for alliansen å ha en bevissthet om sine nærområder. Og akkurat som man må følge med i Middelhavet og Svartehavet og i Baltikum, så er det naturlig at alliansen også har et fokus på nordområdene, på Arktis. Og vi mener også at vi har en del erfaringer fra hvordan vi håndterer dette området, både vårt naboskap til vår store nabo i Øst-Russland, men også alle hele det samlede sett av spørsmål, utfordringer, muligheter som åpner seg ettersom Arktis blir en region med stadig mer aktivitet. Og det er erfaringer og perspektiver som vi gjerne ønsket å dele med våre allierte, og derfor er det så viktig at vi har hatt dette besøket her. Og da tror jeg vil ha ordet videre til generalsekretær Anders Fogh Rasmussen. Mange tak, Esben. Og først og fremmest vil jeg gerne takke den norske regering og det norske forsvar for invitationen til NATO-rådet til at visitere, til at besøge den nordlige del af Norge. Vi har fået en god indsigt i norsk forsvarspolitik, i norske militære, eller den norske militære kapacitet. Og vi har haft lejlighed til at drøfte de udfordringer, der er i det, vi kalder det høje nord. Jeg deler fuldstændig udenrigsministerens opfattelse, at der ikke er nogen, der har en intention om, at NATO skal øge sin militære tilstedeværelse i regionen. Men det er klart, at hver eneste NATO-allieret har en berettiget forventning om, at NATOs kollektive forsvar dækker alle dele af NATOs territorium. Og det gælder selvfølgelig også denne region. Og det er oplagt, at vi står over for både muligheder og udfordringer i det arktiske område. Klimaforandringerne betyder, at nye søruter bliver åbnet, betyder, at der bliver lettere adgang til en række naturressourcer. Det giver enorme udviklingsmuligheder, hvis det bliver udnyttet fredeligt. Men det er selvfølgelig klart, at det giver også potentielt nogle spændinger. Og det gælder om, at vi sikrer en fredelig udnyttelse af de nye store muligheder, der bliver skabt. Det er klart, at hvis der bliver åbnet nye søruter gennem det arktiske område, så vil den nordlige del af Europa komme tættere på et dynamisk Asien. Og det vil indeholde fantastiske økonomiske perspektiver. Og vi har alle sammen en interesse i, at vi udnytter de muligheder fredeligt. Og derfor er jeg meget glad for, at vi har fået invitationen til at besøge Norge og besøge denne del af Norge. Og jeg tror, det for alle rådets medlemmer har været en meget, meget lærerig oplevelse. Så vi takker for invitationen. Men er det slik, at NATO må blive inviteret hit, for at det er så rolig og fredelig område uden konflikter for at få opmærksomheden? Jo, men det er jo, som udenrigsministeren siger, naturligt, at NATO's råd interesserer sig for alle dele af NATO-territoriet, hvad enten det er Middelhavsregionen, hvor der jo er meget opmærksomhed, eller det baltiske område, eller i det her tilfælde den nordligste del af det nordatlantiske område. Vi skal jo ikke glemme, at det hedder det er en nordatlantisk alliance, og selvfølgelig må rådet også have sin opmærksomhed på
på de udfordringer, der er i den her del af alliancens område. Jeg vil også lov at lægge til, at hovedformålet med sikkerhedspolitikken og egentlig NATO's eksistens er jo at skabe klarhed, skabe tydelighed, skabe sikkerhed og fredelige forhold. Det er jo ikke slik, at NATO leter efter problemer i verden, som man kan gribe ind i. Hovedformålet, det man satte alliancen sammen for at kunne gøre, var jo at skabe trygghed og forudsigbarhed for medlemslandene. Og jeg mener, at vi har nu i 64 år været medlem af NATO. Det har tjent Norge veldig godt, og det har også skabt en klarhed i forhold til både os selv, vores allierte og vores naboer, om hvor vi står, hvor vi hører hjemme. Og på den plattformen har vi kunnet for eksempel bygge et nært og godt samarbejde med Rusland, som ikke havde været lige enkelt uden den plattformen og den tryggheten i bunden, som NATO skaber. Det var rigtigt før, det er rigtigt i dag, og det kommer til at være rigtigt også i fremtiden. Hvilken rolle ser du for dig, at Norge skal spille i NATO-sammenhæng i Nord-Europa i fremtiden? Altså Norges... Et af de interessante emner, vi har diskuteret i dag, det er, hvordan et nationalt hovedkvarter, som det vi har besøgt i dag, kan bidrage med oplysninger, værdifulde situationsbilleder til NATO's kommandostruktur. Det er et emne, som Norge har taget op. Det er en sag, som Norge arbejder meget aktivt på, og som jeg personligt har meget sympati for, fordi vi via det arbejde, der bliver udført her, faktisk er i stand til at gøre at øge hele NATO-systemets viden om, hvad der foregår i forskellige regioner. Det er sådan et meget, det kan man sige, det er et meget konkret bidrag. Men hvis jeg må brede det lidt ud, så er det jo klart, at Norge har en ekspertise og en kapacitet til at håndtere opgaver i det arktiske område, som jeg tror alle kan have nytte af at lære noget fra. Så Norge kan selvfølgelig som nation spille en værdifuld rolle. Igen vil jeg få lov, vi var jo tidligere, mange af os, dere var med på da vi så på QRA, altså den beredskapsstyrken av F-16 fly som står her i byen. Og det er jo, det er NATO-rolle, altså det er ikke norsk QRA, det er NATOs QRA i Norge. Og når det kommer da fly som vi ønsker å eskortere, så kan de, hvis de fortsetter sørover, vil de komme inn i for eksempel brittisk ansvarsområde, da vil brittiske fly overta den oppgaven. Så vi er jo en NATOs utpost mot nord, og som generalsekretæren siger, det er jo ikke da bare mot, vi ser jo ikke bare mot Rusland, men også et Arktis som åpner sig mot Asia, og det er både maritimt og til i luften og gjennom sensorer og etterretning og overvåkning, så er jo vi den liksom første inngangen fra den andre siden til det, både det nordeuropeiske, men også det faktisk nordamerikanske området, og som sådan, så er vi jo, spiller vi en rolle i alliansen, slik vi også gjorde før, men nu gjør vi det i en setting, hvor aktivitetene kommer til at gå op. Det er mulig, noen vil ha separate, er det en til, som vil ha et felles spørsmål, eller så tror jeg vi går op på separate. Ja, jeg tror vi gjør det. Takk. Takk skal du ha.